Men noget af det, som gør fiskekatten ekstra speciel, det er den måde, den går på jagt på. Fordi fiskekatten er rigtig glad for vand og rigtig glad for fisk. Det er der ikke særlig mange katte, som er bange fisk. Der er altså bare lige den lille sidehistorie med vores fiskekat her i parken. Der kan vi altså sagtens have lyst til at spise. Det er simpelthen fordi, at vores fiskekat har vandskræk. Og det har vi. Nogle af dem, som i hvert fald er svære at overse, for det er selvfølgelig girafferne, som står og kigger herudover. Girafferne er selvfølgelig uden sammenligning det højeste dyr, man kommer til at møde ude på den afrikanske savanne, og det højeste pattedyr i verden. Og noget nær det højeste, de her giraffer, de kan blive overhovedet, faktisk det, vi kan se herinde på vores venstre hånd. Fordi der står en af girafferne og tykker i en gren her med de her mørke pletter. Og det er Oscar, som er vores store handgiraf. Oscar, han er lige omkring 5,5 meter høj, når han altså strækker halsen så langt, han overhovedet kan. Så det er altså noget nær det højeste, de her giraffer, de overhovedet kan blive ude i naturen. Grunden til, at han er mørkere i sin aftegninger i sine pletter end alle de andre giraffer, som vi kan se rundt omkring os. Det er fordi, at Oscar han tilhører en helt bestemt sjælden og specielt end de her andre almindelige netgiraffer, som vi altså har til at gå herude. Hos nogle af de yngre ungerne, der kan man altså godt se, at de stadigvæk har lidt af den her mørke farve inde midt i deres ellers brune, foregår det faktisk stående. Så de her giraffer, de ligger sig altså ikke ned, når de skal sove. Og det gør de altså stort set aldrig i løbet af deres hverdag. Og det er fordi, når man er så høj og har så lange ben, og først har lagt sig ned, så tager det altså lige lidt ekstra tid at komme op og stå igen. Hvis det er, at det er vores eland antiloper. Det er en af de typer antiloper, som vi har herude i parken, som man kan finde. Og det her, det er verdens allerstørste antilopeart. De allerstørste hanner i sådan en antilopeflok, der en eller anden flok, kan komme op og veje 1.000 kilo. Det er sådan nogle rigtig, rigtig færre, som altså ikke er en stor grå sten, men faktisk er vores sorte næsehorn tarpe. Jeg kører lige om på den anden. I deres stallerbåde, som jeg nok skal vise jer senere. Og dermed der går de altså lige adskilt fra tarpe, som ligger her. Og det gør de, fordi at næsehorn